jeg var da godt nok en vildbasse, var. Det skal lige sige til, jeg har ikke været sammen med Salman. Jeg er 24 år gammel, jeg har været sammen med 12 i hele mit liv. Fra 11. Okay, det er ikke sådan mange. Okay. Jeg tror, jeg har været sammen med 4 eller 5 hele mit liv, altså.